Kom her. Jeg er godsejer! Kom ud! Oh, senor, give me money. Hvad laver du det? Det er min jord! It's my only home. Du har ikke nogen rettigheder! Me and the children, only home. Du har ikke nogen rettigheder som menneske til at være her! Oh, senor, no, senor. Så kom ud! No, senor, only home. What about my children? No, senor. Ud! Senor, no. Senor, no. Cut. Yes, I refuse to go. Me, I got as much rights as you. Now I will run for president. President, I tell you. You fucking head. Nej, dit fjols! No. Jeg siger til min nye uddanning, jeg tjener så mange penge på tiden, det er helt galt. Jeg synes, jeg er så rig. Altså, bare prøv at kigge på dem i Bolivia, de er så fattige, så i forhold til mig. Jeg har det så godt. Hej, jeg er staten. Og i princippet har du ikke noget at skulle have sagt. Jeg har da masser at skulle have sagt, og jeg har faktisk noget at sige lige nu. Du har faktisk taget mit ungdomshus. Må jeg ikke få det igen? Nej, det er vores. Det er jeg ikke så tilfreds med. Jeg har lige så mange rettigheder, som du har. Nej, jeg er en del af staten. Staten sucks. Det kan godt være, at vi har flere penge i Danmark, men ikke desto mindre har vi noget til fælles. Både socialt og politisk. Vi er i samme båd, Bolivia.